man, hvis man krydser en rocker med en spejder? En, der kan skræmme gamle damer over vejen. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til den her video. Den her video, det bliver sådan et lille review på den her nye Sleek highlighter palette, jeg har købt fra LuxPlus. Den her, den koster kun 69 kroner på LuxPlus, og jeg var bare sådan, shit, det er billigt. Og jeg har ventet på, at den kom på lager igen, for den har ikke været på lager i sådan ret lang tid. Så jeg valgte at købe den, da den endelig kom på lager, og jeg har ikke prøvet den endnu. Så det er førstehåndsindtrykket lige får her, og jeg glæder mig sindssygt meget til at prøve den ud, så jeg kan egentlig ikke rigtig vente mere. Jeg synes egentlig bare, at vi skal komme direkte i den her video lige nu. Og denne highlighter Sleek makeup palette, jeg har her i dag, det er den her Solstice, eller Solstice. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det, men det er med de her fine 4 farver, og jeg vil egentlig bare åbne den her indpakning. Der står sådan lidt bag på, hvad den bruges til, og hvordan man bruger den, sådan step by step, og så står der selvfølgelig ingredienser, hvis I er interesseret i det. Men nu vil jeg egentlig bare tage den ud af denne fine indpakning her, og prøve lige at overveje det her. Det her, det er seriøst det smukkeste nogensinde. Jeg har aldrig set noget makeup, der er flottere i indpakningen end den her. Og i forhold til, at den kun koster 69 kroner, så det er bare sådan, det er virkelig perfekt indpakning til den pris. Og hvis vi lige prøver at åbne den her. Er I klar? Er I klar? Den er virkelig flot, og så har den sådan en lille seddel her, hvor der står navnene på det. Og så er der sådan en lille fin børste med her, som jeg nok ikke kommer til at bruge så meget, fordi ja, jeg har som sagt nogle rigtig fine highlighterbørste. Det kan være, at jeg prøver den i dag, fordi jeg er ligesom et review på den her palette, så jeg tænker, at jeg må nok hellere prøve den, selvom jeg har nogle fine highlighterpensler ellers. Men yes, så er der sådan en fin spejl her, som er ret stort, som ligesom fylder den hele der, og så har den ligesom de her fine, smukke farver. Bagpå står sådan set bare navnene, og yes. Jeg dør seriøst over den her indpakning. Jeg synes, den er så flot, og farverne er sindssygt flotte. Der er ligesom den her lidt rosa creme highlighter her, og så har den ligesom en rosa highlighter i pulverform. Så har den den her lidt orange tonede, sådan lidt varmefarvet highlighter i pulverform, og så har den også den her lidt gule farve highlighter i pulverform også. Og jeg tror egentlig bare, at jeg sådan lægger nogle swatches op af de her highlighters lige nu, så yes, så kan I lige se det hele. Bagefter I har set de her swatches, så vil jeg prøve dem på, så nogle af de her farver her, faktisk bare dem alle sammen. Yes, så fik I lige set nogle swatches her. Jeg har dem også her på hånden, og jeg er sindssygt vild med de her farver. Det her, det er ligesom den der creme highlighter, der var, og så var det den rosa her, og så var den lidt mere hvide highlighter her, og så er der den her orange highlighter. Og de er seriøst nogle sindssygt flotte farver. Så jeg glæder mig egentlig bare til at prøve dem på. Jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang med at prøve nogle af disse highlighter på. Jeg har zoomet lidt ind, så I ligesom kan se, hvordan de ligesom sådan fungerer. Hvis man kan sige det sådan. Jeg har intet highlighter på lige nu. Jeg har bare alt det andet makeup på. Jeg tror, jeg vil bruge creme highlighteren på næsen. Prøve den der, og så vil jeg prøve at måske at blande de der to og lægge dem her. Det er en sindssyg highlighter, det her. Det er sindssygt, den er flot. Nu prøvede jeg lige at bruge min egen pensel her til den her side af øjet, og så vil jeg prøve at bruge den anden, der følger med her på den anden side. Er du sindssygt? Det er godt nok en intens highlighter. Wow! De her to er sindssygt flotte sammen. Det giver lige den perfekte highlighterfarve her. Nu vil jeg prøve at bruge den her til det andet side af øjet, og jeg vil bare bruge de to samme farver igen. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal bruge de her. Jeg føler, at den giver en mere intens farve, fordi den anden børste ligesom er større, men man kan ligesom bare bygge den her op på den her side. Men det giver faktisk et rigtig naturligt finish på en anden måde. Jeg synes, den her fungerer sindssygt godt, fordi man kan ligesom sådan starte med ligesom at lægge en meget kraftig streg her, og så kan man ligesom blende det ud med den her side, og så kan man også igen bruge den sådan tynde side her til ligesom at highlighte under øjenbrynet. Så jeg synes egentlig, den her pensel er sindssygt fed, især når man skal highlight under øjenbrynet her. I like it very much. Nå, så skal vi gå videre til noget creme highlighter, og så bruge den her lyserøde en. Jeg er meget spændt på, hvor lyserød det kommer til at blive her. Men jeg tror egentlig bare, jeg vil dutte min lange finger her ned i
cremeøjenskyggen, og så dutte lidt på her. Yes, det ser meget fornuftigt ud. Nu vil jeg lige prøve at tage noget af denne lyserød her på den her børste her. Bare en lille dut. Og så highlight det på næsen. Man kan lige ane, at der er lidt lyserødt i, men det er ikke noget, man sådan ellers tænker over. Jeg tror, jeg vil prøve at lægge lidt lyserød op i her også, for lige at kunne se, at man kan se, at der er lyserød i. Sindssygt en intens highlighter, det her. Man kan ane, at der er noget lyserødt i, hvilket jeg synes giver et mega flot finish, hvis I lige ser det udefra. Så det er super fornuftigt ud, og jeg kan vildt godt lide de her highlighters. Jeg vil lige lægge lidt, hvilken en bruger jeg? Jeg tror, vi bruger denne her lidt sandfarvet her til at lægge lidt under brynet, og så lige lidt op over læben her. Jeg er seriøst mega forelsket i den her makeup palette, highlighter palette for Sleek Makeup, og jeg overvejer helt kraftigt meget at købe de andre highlighter paletter også for Sleek, fordi det er sindssyg kvalitet. Det er sindssygt intense farver. Just look at that. And look at this. Sindssygt flotte og intense farver. Totalt pigmenterede farver. Til 69 kroner, så vil jeg sige, ja, jeg kunne godt finde på at betale sådan 150 kroner, hvis ikke mange flere penge for den her fine makeup palette her med de fineste highlighter i, plus der er en børste med i, som fungerer super fedt. Så helt klart, en anmeldelse fra mig af, det er, at den er perfekt til pengene. Seriøst, jeg kunne ikke forvente bedre ting for den her pris, så helt klart, hvis du er interesseret, så har jeg linket den her makeup palette ned i beskrivelsesboksen, fordi, og du er sindssyg, den er lækker, er du sindssyg, jeg elsker den. Og det var sådan set alt på den her video. Jeg håber, I kan lide min highlight. Do you like it? Do you like it? I like it very much. Hav det godt, indtil vi ses i min næste video. Møs. Ha' det godt. Hej. Yes, så valgte jeg også 2 par sko, som sagt. Og jeg valgte det første her. Det er de her Vans Slip-Ons.